Og action. Så er det blevet søndag. Den 19. april. Og det er reporter John Olsen. Træt. Monko TV. Jeg har lavet en kan til. Taber jeg mit tripod. Kommer lidt bag på mig, og det er ikke engang 100 dage siden. Jeg har fået mit videokamera. Men det var ikke det. Det var... Det er min lejlighed er sydvendt. Og der er faktisk ikke noget sol fra nu af, og hele sommeren ligger min lejlighed i skygge. Der solen kommer højere op på himlen herude, og så kommer der skygge herude nu. Så for et par uger frem er der ikke noget. Man kan prøve at se de her blokke her. Er badet sol. Det er 9 morgen nu. Og de har køkken og soveværelse ud den her side. Og så er de altan på den anden side. Det vil sige, de vågner op med sol med soveværelse og køkken. Og så har for et eftermiddag, så har de sol hele dagen. Så. Så det er den her lejlighed, der har mindst sol. Men klokken er 9. Når klokken er 13, så er der sol på de vestvendte lejligheder. Der er alle altanerne er vestvendt. Undtagen min. Der er 8-16 lejligheder her, der er sydvendt. Så det var en lille lejlighed om min video om min lejlighed. Så, men jeg har den mulighed, at jeg kan flytte intern her. Men jeg har ikke lyst til at skal bruge 30-40.000 på at flytte 100 meter. Så er det selvfølgelig godt kan flytte et par kilometer tættere ind på København. Så jeg ved det ikke, men det er nødløsningen. Jeg tager en anden lejlighed her, men det tror jeg ikke, jeg har lyst til. Så skal jeg bruge 30.000 på det. Så. Men godmorgen og søndag her. Godmorgen. Jeg er ikke vågen endnu. Jeg skal også på BS. Jeg vil uploade det her. Og det kommer bag på mig, at jeg ikke engang har haft et videokamera i 100 dage. Så. Men jeg er ikke vågen endnu. Jeg vil ryge min sidste smøg. Og der kan jeg ikke købe flere, fordi jeg skulle være flad.